Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i film noir thrilleren The Hitchhiker fra 1953. On the crime front, the police of 9 western states from Washington in the north to Colorado and Utah in the east have been alerted to keep a continuous search for the Kansas desperado Emmett Myers. Reports have placed the killer in Florida, Detroit and Seattle within the last 24 hours, although most of these tips have been discounted by police authorities. His latest victim, William Johnson, a salesman from Portland, Oregon, was found late yesterday in Imperial County, California. The victim's car, possibly with Myers in it, has not yet been found. Det er næsten en universel sandhed, at hvis en film har skud af avisforsider med dramatiske overskrifter i kæmpe bogstaver, der sådan kommer roterende lige hovedet på os, sådan slam. Hvis en film har det, så er der tale om et mesterværk. I mean, en film kan jo ikke være dårlig, hvis den har det, vel? Og Hitchhiker her fra 1953 har netop disse roterende avisforsider. Meget dramatisk. Det er i de helt tidlige momenter af filmen. Det er faktisk før vi overhovedet har mødt vores hovedpersoner, så møder vi det, der er filmens skurk. Det er en blaffer. En forbryder, der er stukket af fra fængslet, som tager gennem USA på tommelfingeren, ganske enkelt. Hans navn er Emmett Myers, og han myrder de venlige folk, der samler ham op og hjælper ham på hans rejse. Og så stjæler han deres bil og deres penge og sådan noget, og det er sådan, han kommer igennem USA. Og myndighederne jager ham forgæves, men de er altid et skridt bagud. De finder bare sådan hans efterladenskab og hans resterne efter hans røverier, som ofte er af stakkels par, der er blevet slået ihjel, og deres bil og alt sådan noget der. Det er jo ikke så godt. Nå, men vores egentlige historie her starter, da vi møder to mænd, Gilbert Bowen og Ray Collins. Og de er sådan på vej ud på en fisketur sammen, sådan et lille break fra familien, fra ansvaret, fra hverdagen. Og de kører afsted stille og roligt, og da de ser en mand, der står i vejkanten ved siden af sin nedbrudte bil, jamen så tænker de, at ham giver vi den lige lift, det kan der jo ikke ske noget ved. Det skulle de naturligvis aldrig have gjort, fordi manden, som de samler op, er naturligvis ham, morderen, vi allerede har mødt, Emmett Myers, og nu er de to venner hans næste offer. Han myrder dem dog ikke lige til at starte med, fordi i stedet for kræver han at blive kørt til Santa Rosalia i Mexico, fordi han skal simpelthen stikke af nu, han skal væk fra landet. Lovens lange arm er ved at få fat i ham, fordi han har lavet alle de her mord og sådan noget. Så det er simpelthen vores historie i den her film med en latpistol konstant pegende mod sig. Så bliver de her to venner nu pludselig chauffører for den her forbryderiske morder. Og de må køre ham afsted og hjælpe ham med at slippe væk fra politiet og sådan noget. Og det bliver naturligvis en intens tur. Og den bliver mere og mere intens, jo tættere det her trekløver kommer på deres mål. Ja, det er meget spændende med The Hitchhiker. Og den er jo altså instrueret af Ida Lupino, og jeg må blankt erkende, at jeg kender hende altså ikke særlig godt, bortset fra sådan de wiki-lignende opslagsinfo her. Det må jeg bare erkende. Hun startede som skuespiller, og så blev hun efterfølgende instruktør, og hun har sådan været en af de kræfter bag, hovedkræfterne bag det her uafhængige studie, The Filmmakers, som står som dem, der præsenterer den her film, The Hitchhiker. Og hun er vist nok den eneste sådan rigtig kvindelig instruktør i Hollywood på den her periode, og hun er i hvert fald den første kvinde, der laver en film noir. Det er sådan almindeligt accepteret faktum. Som sagt, derudover kender han ikke så forfærdeligt godt, men det er meget interessant. Hun er en meget interessant dame åbenbart at dykke ned i, Ida Lupino. Skuespillerne her i filmen, ja, det er jo en meget begrænset rolleliste. Vi er hovedsageligt i en bil med tre personer. Det er Edmund O'Brien, der spiller Ray Collins, og ham har man muligvis set i nogle af de tidlige film noir, som sådan noget White Heat og DOA. Han er med i sådan noget som The Man Who Shot Liberty Valance, og han er med i The Longest Day og The Wild Bunch. Så det er det. Som Gilbert Bowen, den anden af de her to folk, som bliver taget som gidsler, der har vi Frank Lovejoy, og han har været med i sådan noget som In a Lonely Place og I Was a Communist for the FBI. Meget dramatisk. Det er William Talman, der spiller Emmett Myers, den her seriemorder, der er på flugt, og han har været blandt andet med i Perry Mason TV-serien, hvor han spillede D.A.'en, men ellers må jeg indrømme, at jeg ikke kender ham så godt.
Sådan er det. Og så er filmen i øvrigt fotograferet af Nicolas Musuraca, tror jeg man siger, som skød den klassiske film noir Out of the Past og The Spiral Staircase. Så det er gode kræfter, der er bag kameraet der. Og så lige en sidste detalje. Filmen her er rent faktisk baseret på en sand historie. Tag den. We're going to San Felipe. You can pick up some gas there, hit your ride back. Waiting out that long? Yeah. You light me a cigarette? Smoke? No. What are you doing, rolling? Face front. And keep driving. Sure, I'm Emmett Myers. Do what I tell you. And don't make no fast moves. There are a lot of dead heroes back there getting nervous. Det er meget sjovt, fordi selv de mest utrolige klassikere, unikke film og ikoniske film fra en bestemt periode i Hollywood, de starter næsten alle sammen på samme måde alligevel, selvom de er meget forskellige. Altså vi har den her faste ramme med, at vi ser filmselskabets logo, og så kommer credits på, titlen kommer på, og det er ofte akkompagneret af meget dramatisk musik, filmens score, filmens tema og sådan noget. Og så slutter credits, og så går filmen i gang. Og hvis vi skal have noget information up front, en eller anden skilt, en starttekst eller en eller slags, så kommer den her før filmen, og så går filmen i gang, og så er vi med. Altså der er alle film næsten fra en bestemt periode følger den her samme rytme. Men det gør Hitchhiker ikke. Og det er sådan en lille smule jarring, når man lige sådan starter den op. Fordi vi starter med det her klassiske RKO-logo med sendemasten der på oven på globussen og sådan noget. Og vi hører den her bip, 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 bip lyd. Men det er ikke, altså, men inden over det, så får vi også noget af filmens musik. Så allerede her er det sådan, føles det lidt anderledes. Og så får vi et skilt med en tekst, der advares som det første efter firmalogoet, så står, hvor der står: Det her, det er altså en sand historie, og den næste, der kunne få røven på komedie og havne i problemer, den her seriemorder, kunne være dig. Sådan står der basically. Okay, omskriver en lille smule. Men det er basically, hvad der står på det her skilt, som er det første, vi ser efter firmalogoet. Derefter så ser vi, hvordan den her modbydelige hitchhiker arbejder sig gennem USA, og vi ser ikke hans ansigt, vi ser sådan hans skygge, der falder hen over landevejen, vi ser hans fødder, der går langs en bil og sådan noget, og så ser vi resultatet af hans arbejde. Da en bildør åbner sig, der lyder et skud, der er et skrig, og en pung falder til gulvet eller til jorden, det er sådan ligesom, det er sådan det, vi ser af ham. Og så ser vi politiet, der finder hans efterladenskaber, for eksempel det her myrdede par i en bil. Og mens vi ser de scener, så får vi filmens credits. Og det er vi jo sådan vant til i moderne film, det her med, at man kører sådan credits, mens man ser nogle indledende scener og sådan noget. Men det føles faktisk en lille smule bizart i sådan en gammel sort-hvid film, fordi man er vant til, at den kører sådan en fast rytme. Men det giver også filmen sådan en vidunderlig intensitet, fordi, altså, prøv at høre, venner, vi har ikke tid til bare at vise credits for jer, før filmen går i gang. Der er altså en morderpsykopat på spil på landvejene her, så, og vi har en historie, der skal fortælles. Ikke? Så go, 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 nu viser vi begge ting samtidig, og I må bare følge med. Det er sådan lidt den fornemmelse, man får. Og det er en benhård og effektiv start. Og der er nogle chokerende, ret voldsomme momenter i den der start, og det er et meget præcist billede, den maler den her film, af hvad det er for et setup, vi skal have gang i. Og det er simpelt og smukt på en eller anden måde, den måde, som The Hitchhiker starter på. Og resten af historien, vi skal have gang i, den er altså lige så simpel som starten af filmen, fordi den her produktion, Hitchhiker, den er simpelthen kogt helt ned. Den er skrabet ind til benet. Filmen spiller 70 minutter alt i alt med det hele. Og vi er altså hovedsageligt i én bil med fokus på tre karakterer. Og selve den rejse, vi skal ud på, er også simpel. Altså, vi skal fra A til B, og så skal vores to hovedpersoner dø. Det er ligesom det setup, vi har. Og det giver altså noget af en intens oplevelse. Og det hele er naturligvis godt hjulpet af vores skurk. William Tallman, eller Tallman, hvordan man nu end siger det, som Emmett Myers, er fantastisk.
fantastisk. Han har sådan et super fedt ansigt. Han har det her gnækkende grin på læben hele tiden, og vi fornemmer, at Emmett, han nyder at sprede frygt og død. Og så har han karakteren det her dårlige øje, som aldrig er helt åben og aldrig helt lukket, som sådan hænger og stiger dødt på en hele tiden. Det er vildt creepy. Vildt, vildt godt castet. Vildt fedt ansigt, han har, ham her forbryderen. En anden usædvanlig ting ved Hitchhiker, den er jo klassificeret som en film noir, men jeg nævnte det her med, at den starter usædvanligt, ikke som andre film for perioden, og den foregår jo heller ikke i det her klassiske film noir miljø, som vi er vant til, de her regnvåde gader og gyder med dybe mørke skygger og sådan noget. Nej, hovedparten af den her film udspiller sig i en ørken, i bagende sollys og sådan noget. Vi er i Mexico det meste af tiden, og der er adskillige scener, hvor der ikke bliver snakket engelsk i, hvor de snakker spansk eller hvad det er, og det føles også lidt usædvanligt. Det er heller ikke noget, vi er vant til. Vi kender jo den her type location godt, men vi kender den fra westerns. Og nogle gange i de her westerns er vi jo ude at ride med de tabre cowboys. Der er også enkelte gange, hvor vi følger skurkene, hvor vi er i deres støvler og sådan noget. Men sjældent i en western er vi jo med ofrene. Og det er vi her. Altså, vi følger jo de to folk, der vil blive myrdet af den her psykopat snart. Vores hovedpersoner er ikke heltene. De er bare to helt almindelige mennesker, der var på det forkerte sted, på det forkerte tidspunkt. Og snart bliver de to personer, som vi følger, også en af de her dramatiske roterende avisoverskrifter. I hvert fald, hvis det står til skurken. Og dermed rejser filmen også et andet spørgsmål, en tanke, der ligesom gennemsyrer hver scene. Det er den her tanke om, hvad vil du gøre, dig der ser på filmen, i den her situation? Jeg sidder naturligt, fordi jeg er den person, jeg er, så sidder jeg hele tiden og overvejer de her dramatiske løsninger, geniale flugtmuligheder og alt sådan noget der. Men på et tidspunkt, så må man bare indse, at hvad man end selv tænker om den her situation, så følger vi to helt almindelige mennesker, der ikke er modige Hollywood-helte, og som muligvis kommer til at møde deres ende i hænderne på den her psykopat. Og det føles meget anderledes, meget voldsomt på et eller andet plan. Og filmen har også i den forbindelse et interessant perspektiv, der stikker lidt til de der traditionelle manderoller. På et tidspunkt så sviner morderen vores to hovedpersoner til, og sådan noget, men I sidder bare der med jeres kedelige liv og alt jeres gæld og sådan noget. Det er mig, der er fri, fordi jeg bare gør, som jeg har lyst til, at rende rundt og røve, hvad jeg skal bruge og sådan noget. Og det er sandt. Lige i den her given situation, der er de der to mennesker i hvert fald ikke fri. Men på et lidt mere større overordnet perspektiv, hvis man sådan tænker tilbage på historien, så er der en scene i starten af filmen, før de her to mænd møder hitchhikeren, hvor Gilbert, han sidder og siger, men denne her tur, det er faktisk første gang, han har været væk fra konen og børnene siden krigen. Og den anden person der, Roy, spørger, jamen skal vi så tage tilbage igen? Eller sådan, nej, det skal vi ikke. Nu skal vi ud og på en mandetur, og vi skal ud og fiske, og vi skal være ubekymrede og glemme hverdagen og sådan noget. Det var planen i hvert fald. Og det bliver de jo altså straffet hårdt for. Og hermed ikke sagt, at filmen sådan lodret påstår, at de ender med en pistol i nakken, fordi de som mænd prøver at stikke af fra deres ansvar. Men det er alligevel et spøjs sammenfald af den her situation, de havner i, og det, de kommer fra. Specielt i lyset af, at det er en kvinde, der står bag den her film. Så det er lidt interessant at tænke over, hvad det egentlig er, filmen siger i nogle af de her scener. Og det er også påfaldende, igen, i lyset af, at det er en kvindelig instruktør, at filmen bruger sin historie til at hive det her mandlige ego et hak ned. Vi er tre mænd i en bil, så der er altså ingen damsel in distress her. Så det er en af fyrene, der ender med at miste hovedet og skrige som en tøs, hvis man vil tilgive mig udtrykket. Det er en af fyrene, der skriger som tøs. Det bliver det nødt til at være, for der er ingen pige i den her bil. Og det synes jeg er en god, sjov lille detalje, som man kan holde øje med undervejs. Altså, The Hitchhiker er en simpel film. Det er næsten så simpel, som en film kan blive. Og den har ikke et avanceret plot som sådan, og den er ikke
fuld af sådan de her skarpe film noir replikudvekslinger og sådan noget. Og den, jeg synes heller ikke, den er som sådan ladet med de her store pointer og dybe budskaber. Men der er nu alligevel nogle interessante perspektiver i historien, og der er sådan de her ekstra lag, hvis man vil lige grave en lille smule efter dem. Men man kan naturligvis også bare læne sig tilbage og så nyde de her 70 rå, intense minutter, som er af den slags Hollywood på ingen måde er i stand til at lave i dag. The Hitchhiker kan fås på amerikansk Region A Blu-ray i en meget hæderlig, men stadigvæk rå HD-version. Filmen er faldet i public domain, så man skal virkelig passe på, hvis man køber en DVD-udgave af den. Der er mange dårlige kopier derude. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.